Claus, så sluttede pokaldrømmen her i første runde, så ingen pokalfinale i den her sæson. Men hvordan ser du på det opgør 2-0 til Vendsyssel? Jamen, det var jo en fortjent sejr. Altså, de var jo det bedste hold, men vi præsterede faktisk en rigtig fin kamp og forsvarede os godt, men producerede også virkelig nogle store chancer i den anden ende. Så jeg er lidt ærgerlig over, at vi ikke lige får scoret, og vi har to på stængerne og også et par kæmpe chancer ud over. Så jeg håber måske kunne presse dem en lille smule mere, men ingen tvivl om, det er et godt hold. Det er fuldtidssetup og 22 fuldtidsspillere, ikke også, og det er lidt modsat også. Er du overrasket over, hvor meget I egentlig er med i kampen? Ja, jeg havde jo håbet, at vi skulle bygge på, og det er også det, jeg brugte kampen til, at vi skulle bygge på det, vi er ved at øve os i og blive bedre som hold. Og især når man kom bagud 2-0 lige i starten af den, eller det kunne det godt ske, at vi kunne falde sammen. Men det synes jeg virkelig, det der stepper vi op i stedet for. Og det så viser også, at vi er kommet længere. Altså vi er på rette vej, når man tager skeen i den anden hånd der, i stedet for at give op. Og hvad er det, man tager med videre? Nu er der en vigtig udkamp på lørdag mod Varde. Hvad er det sådan helt konkret, du kan tage med fra det her? Jamen det fik jeg set endnu flere spillere i aktion, og debut til Mads Jacobsen også i dag, en af U19-spillerne, og det viser også, at vi har nogen, der er på vej, og vi sparer os lidt i dag, så vi har helt frisk ben til mange på lørdag. Men det fik jeg at sige, at vores truppe faktisk bredere, end vi lige umiddelbart regnede med, ved at der er rigtig mange dygtige spillere her i Ringkøbing.